jeg hedder Sirianna. Og jeg hedder Frida Luna. Og vi er lige ankommet til Bandland, og det er herinde, at kunstnerne opholder sig, når de ikke optræder op på scenen. Lad os gå ind og kigge på det. Hej, hvad er det, vi laver her? Vi er kommet ind i Bandland, her hvor alle kunstnerne og artisterne de kommer ind, når de ankommer til Langelandsfestivalen. Så kommer de herind som det første. Nå, men altså, vi har jo fået armbånd på. Får kunstnerne også armbånd på? Det gør de, ja. De får bare et andet armbånd på, end det vi har. De får sådan et artistarmbånd på, så de kan gå herind i Bandland, og hvor de kan få noget mad, og de kan få noget at drikke, inden de skal op på scenen. Nå, okay. Det er smart. Ja. Herinde til venstre går artisterne ind, inden de skal op på scenen, og gør sig klar og forbereder sig på det. Og derinde, der går deres gæster ind, og der kan de sidde og hygge sig. Her bag ved mig, der ser vi restauranten, hvor alle artisterne spiser. Så ja, lad os lige gå derind. Ja, så her oppe, der er alt maden. Hej. Hej. Og det synes vi smager rigtig godt. Så lige den anden her. Det er rigtig lækkert. Lige nu så står vi foran en af sådan nogle vogne, som kunstnerne kan bo i, mens de er her. Og jeg synes lige, vi skal gå ind og tage et kig på det. Kom. Lige nu så står vi inde i en af vognene og har rigtig hyggeligt. Har sådan lidt lille og småt, men der er faktisk rigtig... Altså der er bord, og der er spejl, og der er sådan et køleskab. Og det er rigtig lækkert og rigtig hyggeligt. Nu står vi på løbegangen, for enden af løbegangen, der fører op til store scene, som vi lige kan se lidt af. Men der er også lige bad og toilet. Det er meget godt, hvis man lige skal tisse, ikke? Men lad os løbe op til store scene nu. Vi står lige nu her foran store scene, og det er her, at det er det sidste stop, inden kunstnerne skal op og optræde. Og det synes jeg altså er lidt vildt, så jeg synes, vi skal gå op og kigge på det. Skal vi ikke det? Jo. Okay, kom. Nu er vi kommet op her ved store scene, og vi har lige mødt Bubber, som vil fortælle os om, hvad der foregår her. Så hvad foregår der her? Lige præcis. Det, der sker, det er nu, er der en masse roadier, eller hands, som det også hedder. Altså, det er meget sjovt at kalde dem hænder, men det er fordi, her står der konstant, mens festivalen kører, står der konstant alle de her mennesker klar. De gør det selvfølgelig i flerholdsskift. De står simpelthen klar og venter på lastbiler. Så kommer der en lastbil, og det er så den næste kunstner, der skal på scenen, der kommer med alt sit grej. Så er scenen lavet sådan, så man ikke skal bære det op på scenen for at bære det ind, men at lastbilerne lige kan køre til på slisken, og så bliver lastbilerne så tømt. Alt deres grej bliver rullet ind. Vil I se? Alt deres grej bliver så rullet ind her på scenen. I kan se, der er ikke trapper eller noget. Det hele kører på slisker. Og så bliver det så kørt direkte ud af lastbilerne, og så bliver det så stillet op her på bagscenen. Inde på forscenen, altså bag det sorte tæppe, der står den kunstner, der skal på næste gang. Så det er sådan så, at det kører hele tiden i et flow af alt skifter. Den ene kunstner, der skal på lige om lidt, står allerede klar. Den næste kunstner bliver gjort klar, mens at der bliver spillet. Derovre, der bliver lavet en masse lyd. Alt det lyd, som kunstnerne selv hører, mens de står på scenen. Og ude på græsplænen, altså derude, vi kan godt prøve at gå ind, derude i det telt, som er foran scenen der bliver så den lyd, som publikum hører, den bliver så lavet der. Men alt det her, det er kun det, der hedder, kan man sige, medhør heroppe på scenen.
så sidder de og spiller, og så fyrer de den af, og så står alle deres gear derovre. Det vil sige, når en musiker sprænger en streng fra gitaren, så bliver den lynhurtigt skiftet, eller instrumenterne bliver stemt, eller alt deres gear står klar derovre, og al lyden står klar her. Publikum står klar der, og jeg står klar her. Så sådan foregår her op på scenen. Tak for det. Jamen, Men vi ses. Ja, og det var så turen om bag kulissen hele vejen fra Baneland og herop til på store scene. Og ja, børnereporterne, vi takker af for den her gang, så vi ses.